Jo, allesammen, det har hun her, og i dag så vil jeg lige hurtigt sige, at jeg beklager, at jeg ikke har lavet nogle videoer her på det seneste, fordi min kamera det lå hos mine forældre, og at der er en lang vej mellem mig og mine forældre. Så derfor så skulle jeg betale mange penge for at tage over til mine forældre med bussen, og jeg har ikke nogen bil, så ja, det er virkelig irriterende. Men i hvert fald, nu har jeg kameraet igen, og nu vil jeg gerne lave en statusopdatering på alle de eksamener, jeg har været med til her i tredje semester. Som jeg snakkede om før, så var der AD, algoritme og datastruktur, der er DEP, Design Interactive Systems og Interfaces, og så er der SU, som er systemudvikling, og selve projekteksamen, som var mundtlig, og alle de andre, de var skriftlige. I AD, der var det, at jeg fik minus 3, DEP, der fik jeg 0,0, og i SU, der fik jeg 0,2, og så i projekteksamen, der fik jeg 10. Og så vil jeg ligesom gennemgå de forskellige ting nu. I den første eksamen, der havde vi en SU, som var 0,2. Hvis I kan huske den video, jeg lavede før omkring den eksamen, der var der sådan lidt halssyre. Jeg drak 6 kopper kaffe og gik fuldstændig bananas efter den eksamen. Men umiddelbart så bestod jeg den. Det var den eneste, jeg bestod af alle de skriftlige andre fag. Og det er jo underligt, synes jeg, fordi jeg var halssyre og drak 6 kopper kaffe, så tænker man bare, okay, man består slet ikke. Men det gjorde jeg umiddelbart. Og alle de andre eksamener, der var det sådan mere, okay, jeg var lidt mere rolig, og jeg var sådan rimelig rolig til de eksamener der, men umiddelbart så bestod jeg dem slet ikke. Men i hvert fald, det var i hvert fald SU-eksamen, det gik sådan rimelig fint, umiddelbart. Og så var det AD bagefter, altså algoritme og datastruktur, der fik jeg minus 3 til det. Der var det, at der var 41%, som dumpede, og der var to, der fik minus 3, og jeg var en af dem, der fik minus 3, og det var lidt ærgerligt faktisk, fordi når man tænker på, at jeg har lavet alle opgaver, jeg skrev alle tingene ned, og jeg havde svar på alt, og så alligevel så ved man, at nu, at alt det, man har lært, alt det, man har ligesom gået igennem, alt det, man har ligesom prøvet på at forstå, det bare var fuldstændig forkert og mærkeligt at forstå og gennemgå. Så var det, jeg snakkede med min forelæser omkring det, og han sagde også, at alt den koncept der, jeg havde, han forstod slet ikke min tankegang omkring de forskellige ting. Og jeg tror måske også, det er fordi, at jeg har måske forvirret rundt i det, det ved jeg ikke. Men ja, sådan som jeg har sådan prøvet at ligesom reflektere fra, det var mere sådan hensyn til, at jeg forstår godt konceptet, men den måde, jeg skriver det ned på, den er forkert skrevet op. Og hele første del af opgaven, den er også fuldstændig forkert, så jeg tror bare, jeg skal prøve at gennemgå de metoder, der er til at lave opgaverne på igen, så jeg måske kan ligesom forstå det bedre. Og som jeg sagde før, så er der 41%, som har dumpet til det her. Så det er en rimelig stor del faktisk, i forhold til alle de andre. Men ja, jeg skal prøve ligesom at se, om jeg kan læse op til det ordentligt, og prøve at forstå, hvordan det her det fungerer. Men ja, i DEP, Design Interactive Systems, der fik jeg også 0, der fik jeg 0-0. Og dertil så fik jeg ikke snakket med vejlederne, eller med forelæseren omkring det endnu faktisk. Det burde jeg have gjort, men det har jeg ikke gjort. Men, en tip til at hvis I kan få lov til det, så prøv at snakke med jeres vejleder, eller forelæser omkring det. Det har man nemlig lov til at gøre, hvis de gerne vil give nogle kommentarer til det. Men til den eksamen der var det, at jeg tror fejlen var her, hvis jeg prøver at reflektere fra det, er, at jeg ikke forstod koncepterne godt nok til at kunne få det ned på papir. Jeg tror, jeg svarer på næsten alle spørgsmål, undtagen en eller to stykker, men jeg måske ikke havde udfyldt det gjort.